Små 6 millioner mennesker kan ikke leve af at købe og sælge til hinanden. Vi skal have penge ind fra udlandet. Vi skal eksportere. Tilbudene til virksomhederne om hjælp til eksport er mange. Men kun et fåtal af dem kommer i gang. Hvorfor? Konsulentvirksomheden Sydtech i Holeby arbejder med projektet Eksport i sigte. Målet er at få danske virksomheder til at samarbejde omkring levering af viden, produkter og services. Totalleverancer, der kan hjælpe den russiske fødevareindustri med at gøre landet selvforsynende. Vi har lavet en markedsanalyse samarbejde med Dansk Industri, som har kontor i Rusland. Og Rusland har besluttet, at de skal være selvforsynende inden for fødevarer inden for en relativt kort periode. Og mange industrianlæg i Rusland er nedslidt, og det gælder også fødevareindustrien. Så 60% skal fornyes, og det skal baseres i meget høj grad på import af udstyr fra udlandet. Vi prøver at lave nogle totalløsninger, sådan så at virksomheder, som har enkelt produkter, som måske ikke vil slå igennem alene på det russiske marked, og fordi at markedet er stort, og man skal have noget ballast for at komme igennem, så prøver vi at få dem til at gå sammen i nogle grupper, så de kan lave en komplet løsning, som finder vej til det russiske marked ved hjælp af Sydtechs aktiviteter. Sydtech har haft individuelle møder og positive tilkendegivelser for 25-30 russiske virksomheder. Men ikke desto mindre har det vist sig at være svært at få de danske leverandører til at gå seriøst ind i eksportprojekterne. Man lægger faktisk projektledelsen i et led, hvor der er en god føling med de lokale eller regionale virksomheder. Men det ændrer ikke ved, at virksomhederne også fra deres side simpelthen skal vurdere, om de har tid til at deltage i det. Og det er ikke, hvis de siger nej, er det ikke nødvendigvis, fordi projektet er dårligt, men fordi de også skal passe deres forretning. Og det er en udfordring. Det er måske den største udfordring faktisk i mange af de her virksomhedsprojekter, der gennemføres i de her år. Det er simpelthen at få virksomhederne med. I forsøg på at gøre virksomhederne mere udviklings- og dermed eksportparate, har Sydtech igangsat 2 projekter, der skal ruste virksomhederne i Region Sjælland bedre til at indgå i eksportprojekter og samarbejder. Eksport parat og eksport i praksis tager fat om de holdninger og den manglende forandringsvillighed, der vækker bremserne på vækst og dermed på eksport. Eksportparat skal gøre virksomhederne parate til at eksportere. Og det er sådan helt lavpraktisk. Både uddannelsesmæssigt, at medarbejdere og ledere forstår hele den der verden, som kan være meget ny, hvis man ikke har eksporteret før. Men også produkterne skal tilpasses det marked, som de skal ind på. Når de er eksportparate, så skal de jo til at eksportere i praksis. Og der prøver vi at få virksomhederne til at gå sammen i nogle grupper, nogle forskellige juridiske konstruktioner, som vi ikke har fastlagt endnu, og som også kommer an på de konkrete virksomheder, det handler om. Vi forestiller os, at vi ved noget om, hvad der skaber vækst, og så laver vi projekter, der passer til det. Men vi ved for lidt om virksomhedernes innovationspraksis eller udviklingspraksis. Hvordan er det, de gør og forstår udvikling? Og først når vi for alvor interesserer os for det og forstår det, så bliver vi også i stand til at lave projekter, som fitter ind, som går i indhak med den måde, de selv tænker udvikling. Og det skal vi blive bedre til som forudsætning for at få dem også bedre integreret i projekterne. Når vi tæller netværk og samarbejde omkring udvikling, kan man inddele danske virksomheder i 3 grupper. Den første er den største gruppe. De har deres kerneforretning, og den koncentrerer de sig om. Det kan være, at det går dem ganske godt, men de kører, som de altid har gjort, og de udvikler sig ikke. Den anden gruppe er noget mindre. De samarbejder måske med deres kunder, med leverandørerne, og de taler udvikling med deres medarbejdere. Men det er en stor overvindelse for dem at gå ind i projekter med eksterne partnere, som de ikke kender. Og så er der en lille gruppe, og det er dem, som er vant til at samarbejde med eksterne parter osv., og det er dem, vi typisk får fat i, men de kunne sgu i forvejen selv. Så når vi spørger, hvad kom først, eksportmuligheden eller eksportparatheden, så er svaret, at muligheden kom først, men virksomhederne er endnu ikke helt parate. Fremover vil Sydtech derfor stille skarpt på virksomhedernes parathed, og i forbindelse med eksportprojekterne udvikle værktøjer og metoder, der giver de egnede virksomheder mod på at indgå i samarbejder og mod på at komme ud over grænserne.